Mads, I havde besøg af Mark i dag, som er målmand. Hvad var det fedt ved hans besøg i dag? At han trænede os så godt, og så sagde han de fejl, som vi lavede, som vi skulle gøre bedre, og så roste han os så meget. Altså, han gik og coachede os med fejlene, og jeg synes bare, at vi lærte meget af ham. Vi lærte ret meget. Altså, primært var det godt nok udgangsstillingen, men ellers lærte vi også, hvordan man griber og noget med tommelfingrene bagved. Og selvom det var, at vi gik og snakkede lidt, så lærte vi også meget. At den rigtige udgangsstilling, og at man skal gribe bolden lige præcis hele tiden, have hænderne på bolden. Han viste os tingene på den rigtige måde, og han coachede os rigtig meget, hvad der var forkert og hvad der var rigtigt, og hvordan vi skulle gøre tingene.